Så tager Naja lige en af mine trøjer på, fordi vi gad ikke lige gå ovenpå hendes trøje. Ja, jeg ved det. Så vi lukker lige døren her, så vi kan få her. Så kan vi lige til disco. Vi slukker bare ned og lyset ud, fordi at det er bare rart. Så skal vi bare lige have fået den her ud her. Så kan I lige huske, hvad der er noget, vi gør. Hjælp mig, men så bare få den ud. Nej, ikke den der vej. Nej. Den der vej. Nej, ikke det hele. Ikke det hele. Ikke det der. Den sorte måtte. Ja, den der. What the freaking god? Nå, vi skal lige vente. Nå, nej. Det får jeg lige et klip af. Vi skal se, er det en god trick? Ja, det tror jeg, det siger jeg til. Er I klar? Ja. I skal huske at subscribe til Majas kanal, og husk at like videoen. Fordi vi har det vildt. Er I klar? Ja. Vi skal høre. Jeg kan også lande på benene. Ja, jeg kan ikke lande på benene. Så det sagde jeg lige her. Ja. Lige se, om de springer, jeg kan. Wow, nej. Wow, nej. Det var en gammel Naja. Nej. Okay, nu er det Mathildes tur til. Så nu har vi lige slukket lyset, så kan I se nogle af vores ring. Ja. Er I klar? Folkens. Hun landede næsten. Altså, hvis I lige kan lige prøve at se, om jeg kan lave et kraftsving. Hvis I ikke ved, hvad det er, så får man stoppe hænder, og så om i brug. Ja. Så lad os se det. Ja, jeg er ikke så god. Skal lige flytte. Men jeg fortæller lige, om I kan gøre det eller ej. Jeg tager det! Jeg har det! I kan ikke stå. Three, two, one, go! Det var sygt tæt på, men du gjorde det. Men I kan ikke se mig, fordi der mørker mig. Ja, så. Man kan synes ikke se. Jeg er sådan lidt tostig, så vender tilbage, når jeg lige har fundet vand. Wow, nej, det var slet ikke en salse. Det er den ikke.
Okay, så gør det. Ja, det er sådan en lang måtte, vi har købt i Svendborg, tror jeg nok. Og så har vi pustet den op sådan heroppe på den anden side, tror jeg nok. Så ja, sådan her. Og så er det en her. Og den her, og så bare går og ligger sådan en forsilling under. Ja. Fuck, nej. Jeg synes, der er ikke noget. Vi ligger den lige sådan her. Det var wow! Nu ser jeg lige mig, den på det ærlige er det, jeg kan ikke kan noget af det. Ja, nu får jeg lige Mathilde lov til at se det. Mathilde lov til at se det? Ja, okay! Vi ses. Okay, der skete lige nogle tekniske problemer. Ja. Jeg havde ikke lige mere strøm, så Mathilde skal lige stå på igen. Så er vi klar til at se det, Mathilde? Ja. Så nu spiser vi lige lidt. Det er sådan en æble. Klokken er 5:05. Er det ikke? Kom nu over. Nå, det vil jeg ikke kigge på det der. Eller det der med... Hvad er det? Nå, nu får vi lige lidt sølv, så vi kan springe det. Mhm. Før min. Det er der med at smide på det. Bare klar. Det er sådan, at jeg kan det blive. Klar. Nej, man kan ikke se det. Nej, jo, man kan godt se det. Du skal ikke have hovedet. Du skal ikke gøre sådan her, Maja. Du skal være en trækken for hovedet af køkken. Armene er længere tilbage, Maja. Kom da. Skal du også huske at holde balancen? Jeg går sygt meget til gymnastik. Jeg går til gymnastik i 6 år. Din tur. Jeg skal lige huske min ting. Nej, Jeg kommer på hovedet. Skal jeg gå på hovedet? Jeg kan lige blive trøje af. Nej, jeg får dem her. En t-shirt lige nu. Ja, det gør jeg. Jeg skal Så har vi fundet vand. Nej, kan du lige hjælpe mig lidt? Jeg skal lige tænde lyset. Kan du lige tænde her? Og jeg fik lige noget at spise. Og det er sådan, jeg vil lige lide. Så, ja, vi går ud til vand igen. Bare lige tænde lyset. Nej, tænde mig nemlig. Hvordan tænder man lyset? Så er vi vender lige tilbage, når vi er lige... Eller... ja. Når vi springer igen. Ja, nej. Nej, det er min. Du skal ikke hoppe op. Jeg kan bare tage sådan noget. Ej, nej. Nej. Jeg kan huske. Nej, det kunne du vist ikke. Skal I se mig? Nej, jeg kan godt. Ja, nej. Ja, så nu er det min tur. Okay, sidste chance.
Nej. Nej. Så nu er det min tur. Jeg vender lige kameraet. Der er to måder at gøre det på. Mathilde, hun er sygt god. Den her måde. Og der er den her måde. Og der er sådan en anden måde sådan at holde ved hovedet ved. Man kan også gøre sådan her. Jeg vil lige først sådan her. Og så kan vi gøre sådan her. Jeg var ikke lige så god til, når jeg ikke har det. Så. Okay, så nu prøver jeg lige igen, og du prøver lige hurtigt at lære mig det, gør? Ja. Armene skal samles lidt mere. Sådan. Nej, ikke sådan der, nej. Du skal tænke på at have numsen over dig selv. Lap, lap. Nej. Okay. Nu prøver vi lige. Nu tæller Mathilde lige, hvor mange chancer til, okay? Ja. Så er det min tøj. Det skal ikke til. Så man sidder sådan her. Så gør man sådan her. Nej. No. Sådan her. Okay, okay, det kan jeg. Lad os se, vi har lige set klippet, så lad os lige prøve den faktisk. Nu er ikke nu. Det er håbløst. Gjorde det, Maja? Gjorde det. Jeg gjorde det, men det var på høj måde, så det var lidt svært. Hvad er det hentet nu? Så vi tænker bare at afslutte videoen. Ja, men tak fordi I så med. Husk at abonnere på Najas kanal. Ja. Og like videoen. Hej. Hej.